Best for soil, kompost, fordele og ulemper. Hej, jeg hedder Alfred Grant. Denne Best for Soil video giver dig informationer om fordele ved at bruge kompost, men også om de problemer, du er nødt til at overveje, når du enten producerer eller anvender kompost på dine marker eller i drivhuse. I slutningen af videoen kan du finde yderligere informationer om disse emner. Se de andre bedst for soil om kompost og andre emner om sund jord. Kompost er et produkt af mikrobiel nedbrydning af organisk materiale under ilt forhold. Afhængig af komposteringsmetoden, størrelsen, behandlingens intensitet og materialet kan der produceres kompost af forskellig kvalitet. så skal fordele og ulemper overvejes, når det kommer til råmaterialer, produktions- og opbevaringsbetingelser, styring og lovkrav. En af de største fordele ved kompost er, at det indeholder en stor del organisk materiale. Det indeholder også mange mikroorganismer, øger vandindholdet i jorden, lagrer kulstof og tilfører humus. Mikrobiel nedbrydning danner fødegrundlag for mikroorganismer og gør langsomt næringsstofferne tilgængelige for planterne. Organisk materiale øger også stabiliteten i jorden og øger derfor vandets infiltrationsevne. Kompost indeholder en lang række forskellige artede mikroorganismer. Disse bakterier, svampe og protozoer har mange funktioner i jorden. De danner bro mellem planterødder og mineraljorden, mobiliserer næringsstoffer og danner jordaggregater. De er også en vigtig interessant i en af de vigtigste egenskaber ved kompost, begrænsning af jordborne sygdomme. Jordbårne sygdomme er en stor trussel for landmænd og avlere. Kompost kan spille en rolle for at undertrykke disse sygdomme. Der er biologiske, såvel som kemiske og fysiske muligheder ved at bruge kompost. Disse tre faktorer hænger sammen, og kompost har enten direkte eller indirekte hæmmende effekter på jordborgerne sygdomme. Disse direkte effekter er en mikrobiel konkurrence om næringsstoffer, humusstoffer, giftige restprodukter eller parasitisme. Indirekte effekter er sundere plantevækst, reduceret plantestress, øget plantemodstand og forbedret jordstruktur. Kompost er generelt ikke et plantebeskyttelsesmiddel, men kan hjælpe med at reducere trykket fra jordborne sygdomme. En anden positiv effekt ved at tilføre kompost er tilgængeligheden af næringsstoffer. Afhængigt af jordtemperatur og fugt bliver der frigivet næringsstoffer gennem nedbrydning af det organiske materiale, men også gennem mobilisering af faste næringsstoffer fra mineralforbindelser i jorden, hvilket kan bidrage væsentligt som gødning til planterne. Alle disse positive effekter fra kompost resulterer i en mere robust jord. Effekterne fra voldsomt vejr jordbearbejdning, såvel som brug af pesticider, bliver mindre negative for jorden og planterne. Alle disse positive effekter fra kompost betyder også, at der er nogle udfordringer. Nummer et er tilgængeligheden af en tilstrækkelig stor mængde og kvalitet i et bestemt område. Det er derfor vigtigt, at kompostens positive effekter bliver kontrolleret, enten via intern eller ekstern kvalitetskontrol. Det er vigtigt at måle pH, elektrisk ledningsevne eller saltindhold i komposten. Hvis man ikke ved, hvilke materialer der er anvendt i komposten, er det også vigtigt at måle tungmetaller og næringsstofindhold. De vigtigste analyser er dem, der tester for sygdomme. Der er kommet mere fokus på analyser, som tester mikrobiel diversitet og eller mikrobielle grupper. Dette er især gældende, hvis man overvejer at producere kompost Ikke alt mikroplast kan findes med det blotte øje. Undersøg derfor kompostdyngen efter et regnskyl, da det gør det nemmere at se glas, plastik og metalrester i komposten. En anden ulempe ved kompost er, at det er pladskrævende og tungt, og det kræver derfor tungt udstyr at håndtere, producere, transportere og anvende det i marken. Kompost giver en lang række fordele for jordens sundhed og jordforbedringer, men som altid skal der tages hensyn og planlægges for at drage mest nytte af fordelene og ikke mindst reducere ulemperne. Hvis du vil finde flere informationer om kompost, kan du gå ind på Best for Soils hjemmeside, hvor der også er yderligere informationsmaterialer.